Hej og velkommen til alle sammen. Mit navn det er Christine, og jeg læser fysik på tredje år på Niels Bohr Instituttet ved Københavns Universitet. Mit mål med det her det er, at jeg skal have jer med rundt og besøge en masse forskellige forskere ved instituttet. For det er jo ikke kun kvantemekanik, der bliver lavet. Så jeg tager jer med rundt for at besøge forskerne, og vi skal lære meget mere om, hvad det er, der egentlig foregår her på instituttet. Så kom med. Så er vi på vej hen til Troels Petersen. Han er lektor og underviser i eksperimentel partikelfysik. Det er jo ikke kun kvantecomputere, men også meget andet, som det er, vi laver. Så nu skal vi op og snakke med Troels for at lære meget mere om partikler og CERN og alt det andet. Så lad os gå op. Her bor Troels. Hej Troels. Må jeg låne lidt af din tid? Ja, selvfølgelig. Ja, det er fordi, jeg kunne rigtig godt tænke mig, at du kunne fortælle mig og så nogle potentielle studerende lidt om, hvad du går og arbejder med og laver som forskning. Ja, altså jeg forsker i partikelfysik, så det er lovene og byggestenene for de allermindste ting, de mest fundamentale, og det gør jeg med eksperimenter på CERN nede ved Genève, faktisk også lidt med på Sydpolen, og jeg analyserer data, og for tiden analyserer vi data ved hjælp af machine learning. Det er blevet vores lille hobby, så det gør vi en masse. Ja. Kan du måske også fortælle mig lidt, hvad du synes, der er sådan, hvad der er sådan særlig fedt ved fysik? Ja, der er mange ting. For det første så er det logikkens højborg. Altså det gode argument, og data taler deres sprog, og det er ligesom dem, der har styrken i sig og vinder argumentet. Og så for det andet, så er det en fantastisk mental udfordring. Altså, du har ikke regnet universet ud, og så længe du ikke har det, så står det 1-0 til universet, og så er det bare at komme i gang. Altså, du kan blive ved med at udfordre os hele tiden, og har hele tiden sådan delsucceser undervejs. Ja. Og så sidst men ikke mindst, så får man sjov, meget sjov ud af at arbejde med en masse interessante mennesker. Også nye unge mennesker, unge talenter, der kommer her på universitetet. Ja, hvor dejligt. Ja, så vil jeg også godt lige høre, hvad er sådan, du siger, I arbejder på CERN og sådan noget. Hvad er I gang med der lige nu? Jamen, lige nu er vi ved at fikse og opgradere vores detektor, vi har taget fra den anden. Den er på størrelse med, eller væsentligt større end rundt tårn. Og så analyserer vi også alt det data, vi har taget og gør klar til at tage nyt. Og søger efter et at måle den Higgs-partikel, vi har fundet bedre. Svare på, er der flere Higgs-partikler? Er der mørk stof? Producerer vi mørk stof-kollisioner? Der er mange forskellige ting i den retning, ja. Ja, okay. Det lyder godt nok spændende, må jeg sige. Og så her til allersidst vil jeg høre dig om du har nogle gode råd, eller noget, du gerne vil sige til potentielle studerende. Ja. Læs fysik. Det kan jeg ikke anbefale for lidt. Det er, hvis nogen tror, det er sådan lidt ældre støde type fag, så må de bare tro om igen. Altså, det er hernede, kvantecomputere, de første i verden, er med til at blive bygget. Helt generelt, så kan fysikere en masse ting. Altså man lærer logisk tankegang, matematik, programmerer, evnen til at præsentere det osv. Og det betyder, at man kan lave forskning i fysik, men man kan så sandelig også lave forskning i alt muligt andet, fordi fysikere kan noget, som mange andre fag mangler. Medicin og den slags. Og i sidste ende vil jeg også sige, at erhvervslivet virkelig har fået øjnene op for det. Så vores fysikstuderende bliver revet væk og skal bare vælge at vrage i stillinger. Eller mange skal i hvert fald. Så det er bare super fedt. Ja. Det kan jeg kun anbefale. Det er også betryggende at høre. Men tusind tak for din tid, og tak for, at du gad at svare. Så hej igen. Hej. Nu har vi hørt fra Troels omkring partikelfysik. I morgen der vender vi tilbage, hvor vi skal snakke med Anja Andersen, som laver astrofysik. Så følg med i morgen.